Uddannelse er en menneskeret, som alle mennesker har krav på. Det er også en af de vigtigste forudsætninger for langsigtet udvikling. Alligevel er der 61 millioner børn, 74 millioner unge og 796 millioner voksne i verden i dag, der aldrig får muligheden for at få en uddannelse. Udover dette er den uddannelse, mange får, ikke en god uddannelse, og der er derfor alt for mange, der ikke lærer det, de burde. Der er en sammenhæng mellem velstand og god uddannelse. I de rige lande er uddannelsesniveauet højt, i de fattige lande skræmmende lavt. Det har konsekvenser for udviklingen af de fattige lande. Dårlige uddannelser gør, at mennesker har sværere ved at kæmpe for deres rettigheder, komme ud af fattigdom og aktivt deltage i en demokratisk udvikling af deres land. Alle børn i Danmark har ret til grunduddannelse. Grunduddannelse er det, som vi i Danmark kalder for folkeskole, 0. til 9. klassetrin. Denne ret er slået fast flere steder, men desværre er det stadig ikke alle lande, der giver børn mulighed for en uddannelse.